hvordan vi råbe vil. Hurra, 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 hurra. Og så skal vi have alle de der hurraer. Og hvor mange år var det, du blev? 4 år. Og den ene skal være stor, så hvor mange små hurraer skal du have? 1, 2, 3 små hurraer. Er I klar? Ja. Og et stort. Hurra! Det er klar, hvis du kan stille dig herop, så det lyser ud.